Hej kære medlemmer, så er det blevet tid til at løfte sløret for det, som vi kan kalde elefanten i rummet, i hvert fald i fitnessbranchen. Det er jo sådan, at fra 1. januar 2026, der er den danske regering af EU blevet pålagt at indføre moms på fitness, i virkeligheden på alt holdtræning, så er det lige meget om det er bridge, eller det er dans, eller alt muligt andet. Så længe det ikke er i foreningsregi, så vil vi nu blive momset fra 1. januar 2026. Det har været utrolig svært for os at få en afklaring. Vi har intet hørt fra officielt hold om, hvordan reglerne er, og om det eventuelle skattefradrag, som der har været tale om. Så alt, hvad vi ved, det har vi læst os til. Det er webinarer, det er ting, vi selv har opsøgt. Og nu går vi så ud efter bedste evne og melder ud, hvordan vi ser fremtiden fra 1. januar 2026. Hvis vi skulle se på det sådan helt nøgternt, jamen det, der burde ske, det er, at alle under 30 er fritaget for den her regel. Det vil sige, der vil ikke komme nogen kontingentstigning. Der momses ikke på dem under 30. Og hvis vi kigger på et pro-medlemskab for dem under 30, som ikke er under andre ordninger, såsom studerende eller andet, jamen så vil prisen være uændret. Men kigger vi så på en stor del af vores medlemmer her, jamen så vil man jo rent faktisk stige fra det, der hedder 495, så vil der komme en moms på 124 kroner. Det vil sige, at den reelle pris i virkeligheden skulle hedde 619 kroner. Hvis vi kigger på dem over 64, jamen så vil prisen her stige fra 356 kroner, og så med 89 op til 445. Det er vigtigt at bemærke, at vi ikke som center får en eneste krone ud af det her. Det er alle sammen penge, vi sender videre til statskassen. Så der er altså ingen penge i det her for os. Tværtom faktisk det modsatte. Så har der været en hel masse polemik omkring et skattefradrag. Og det bliver vedtaget med tilbagevirkende kraft en gang i første kvartal, håber man. Og skattefradraget kommer populært sagt netto til at udgøre cirka 40 kroner per måned. Så det vil sige, du kan fradrage noget med, nu siger jeg et tal her, 1750 kroner på selvangivelsen. Men hvis vi kigger på det netto, så sidder du tilbage med 40 kroner ekstra per måned, som du kan bruge på dit selvangivelse her, som du kan bruge på at absorbere den her prisstigning. Der er jo stadig en difference. Men det, der i virkeligheden kommer til at ske, det er, at alle dem under 30, det er jo uændret. Der er der ingen moms, så det vil sige, det kører videre. Det vi så har valgt at gøre her hos ProRepublic, det er at sige, jamen vi lader vores medlemskab stige med 50 kroner, så det vil sige, hvis vi tager udgangspunkt i et pro-abonnement, jamen så vil det stige fra 495 til 545, og ændringen er jo så, som nævnt, 50 kroner. Herfra trækker vi jo i virkeligheden et skattefradrag på 40 kroner, som man jo får, de penge man får i hænderne, og det vil sige, at den faktiske ændring er 10 kroner i måneden. Det må siges at være i kategorien til at overse. Kigger vi på vores seniorer, har vi valgt at gøre det endnu mindre. Vi har sagt, jamen vi lader også prisen stige med 50 kroner, eller rettere sagt med 43 kroner, og skattefradraget er 40, så det vil sige, at den faktiske ændring er jo ikke værd at tale om, den er 3 kroner. Så det er altså sådan, det ser ud, hvis vi kigger på det nøgternt. Vi kigger ind i faktiske prisstigninger på ikke noget for dem under 30, 10 kroner for dem mellem 30 og 64, og 3 kroner for vores seniorer. Det betyder naturligvis også, at vi kommer til at absorbere en stor del af regningen. Alle dem under 30, ingen ændringer. Dem mellem 30 og 64, der er der 50 kroner netto eller bruttoudgift, 40 kroner i skattefradrag og altså 10 kroner netto. Og for seniorerne, som nævnt, 43 kroner stigning, 40 kroner i skattefradrag, altså reelt set 3 kroner.
Det vi så kommer til at gøre, det er, at vi nu får muligheden for at lave Open Gym. Det har vi ikke kunne gøre før, fordi hvis vi lavede Open Gym, så ville vi blive momspålagt. Og det gør vi jo så alligevel nu. Så fra januar 2026, der starter vi op med Open Gym og ser, hvor populært det bliver. Og efter vi har kigget på det, jamen så vælger vi så at gøre det permanent, hvis det er det, der bliver taget imod, og I ligesom får brugt det her Open Gym. Open Gym kommer til at betyde, at der jo er åben fra cirka klokken 5 om morgenen, og så kører vi ellers åben helt ind til sidste hold har været om aftenen. Og det vil sige, i perioden imellem, hvor der ikke er hold, der kan man altså komme og træne alt det, man har lyst. Der er ingen instruktør, men det hele kører, så der er både musik og træningsprogrammer, og så kan man ellers bare selv give den gas. Så det er den mulighed, som vi har fået, og som vi nu gerne vil give videre til vores medlemmer ved at gøre det på den her måde. Der er selvfølgelig lige en lille ting, vi kan gøre, fordi det her kommer til at koste os rigtig, rigtig mange penge. Så der er mulighed for at købe i 2025, og derved spare momsen, og måske også få skattefradraget. Det er jo lidt usikkert, hvordan skattefradraget skrues sammen, men det er potentielt muligt i hvert fald at spare momsen, og måske også skattefradraget. Og det er for alle en god forretning, fordi hvis du køber et månedsmedlemskab efter de nye regler, jamen så vil du faktisk give 6.540 kroner om året for at træne herop. Hvis du i stedet for i december her køber et årsmedlemskab, jamen der betaler du jo kun for 10 måneder, det vil sige, at du får 2 måneder gratis, og det er til den gamle pris, det vil sige, det er 4.995, så din besparelse er minimum 1.545 kroner. Og hvis vi også kan få fradrag for skatten, jamen så kan du faktisk lægge 450 kroner oven i det beløb, der står dernede, så det er altså 1.995 kroner, du sparer ved at tegne et årsmedlemskab. Det vil betyde en kæmpe stor forskel for os, at vi får nogle årsmedlemskaber ind her i december, fordi det betyder, at vi ikke kommer til at have den momsforpligtelse, der ligger ud over den cirka 10% stigning, vi har. Der er stadig et stykke op til 25%, som vi jo selv absorberer, og derfor vil det gøre os en kæmpe forskel, hvis I har lyst til at tegne et abonnement i december. Hvis du allerede har et årsmedlemskab, som løber længere end december her, jamen så har vi mulighed for at godskrive dig de resterende måneder, og så kan du så gentegne et nyt i december her, som så løber i hele 2026. Så kom ind forbi, så får vi en snak om det. Jeg er naturligvis klar til at svare på alle de spørgsmål, der måtte være. Alle dem, jeg kan svare på. Det er stadig op i luften, hvordan reglerne ender med at blive udmøntet, men det her, det er ud fra vores bedste overbevisning om, hvordan det kommer til at ligge i 2026. Med disse ord, tusind tak for jeres støtte og jeres forståelse, og jeg vil sige, at vi deler ikke engang halv i porten her. Prisstigninger på 10 kroner og 3 kroner per måned, det burde være til at overse. Vi kigger i hvert fald ind i et netto tab i forhold til moms på cirka 10-15% af vores omsætning, så det er rigtig, rigtig mange penge. Men det betyder ikke, at vi ikke kæmper videre. Vi har en sund økonomi, efter vi har fået vendt forretningen her, men vi er naturligvis nødt til at tilpasse, også i forhold til de nye regler. Vi håber, I vil tage godt imod det. Vi er i hvert fald dem, der stiller op med den mindste prisstigning i byen. Det er helt sikkert. Så lad os se, om ikke vi kan blive nogle flere medlemmer til fælles glæde og gavn. Tak, fordi I hjælper os på vej hver dag.